Ja, jeg sværger. Jeg har det hele med baseballbat, hue, rev, burger, gaffetape, kat og nøgle til kæder. Okay, så hvor skal vi mødes? Mand, sagde jeg til dig, at vi skulle mødes bag den gamle lagerfuld. Endelig! Hitse med min hue. Okay. Øjeblik. Først var du min ven, du var alt for mig. Jeg tænkte mit tøs så meget mere, når jeg var nærmest dig. Med dit fjæs, når du ser på mig, gør det alt sammen det værd. Måske jeg sagde, men jeg kan slet ikke lade være. Og nu er du her, jeg er kun for dig. Jeg er så meget stærkere nu, og så vil du besejre mig. Jeg skulle have dræbt dig med tak, fordi jeg skulle have det er sammen at se. Her i kampen, du er, så kom du af. Jeg slår mig ned. De kunne løbe. Du skal følge, hvordan jeg led. Både der er sagt, at ja, det var skæbet. Nu så det åbent som et tal. Du har du valgt. Venskabet fald. Burger og burrito. Og så pizza, stor bøf, og fritter fyldt med ketchup, lækker sausage, yoghurt, artostin, bakseng, ham, bis. Jeg elsker donut. Ja, det gør jeg. Fyldt med kan og syltetøj, gigabøger, yeah. Coca-Cola 7-Up, Fanta. Coca-Cola 7-Up, Fanta, yeah. Så spyt dig ud. Ja, monstersult. Hold nu kæft med din mad. Tror du, jeg er kok eller sådan noget? Du holder din kæft. I er som et eventyr. Skønhed og dyret. Du skal ikke have for du dyr. Nej. Misagi. Han er mere bare en lille skønhed. Hold dig væk fra mig! Fedling! Han kan. Så skal han få fedling. Ja da. Jeg tror, jeg har pakket noget forkert. Hvad nu? Stod der halvnøgen pige på den pakkeliste, du gav mig? Hvad? Ja! Jeg sværger, det var ikke det, du skulle pakke. Jamen, jeg var totalt sikker på, at jeg pakkede en kat. Det var den skide burger, som distraherede dig. Var det ikke? Styr lige din svaghed for pomfritsovs. Jamen, ja da. Katten burger. Så ved du, hvad alt det her går ud på? Ja, det gør jeg. Jeg har boet under den buttede seng i 2 uger nu, efter jeg blev væk fra Shiron, ja. Hvis du fortæller mig om det, så skal jeg nok finde Shiro til dig. Ja, okay. Jeg hørte det hele. Den fede sad på toilettet, mens den sure fortalte ham om planen. Hvad? Toilettet? Så havde du bare søsat den brune kutter. Sig mig, skider du bare på vores plan? Au. Ja, stop. Rolig. Ja, når man ser på de to, kan man godt forstå, at visse dyrearter æder deres børn. Hvor kom du fra? Ja, nu skal du høre med. De vil vinde dig, bruge dig som en tønde til fastelavn, og så slæbe dig ned i en kælder. Ja. Så det vil de. Nico? Så giv. Så er det der! Troede du virkelig ikke, der skulle mere til at besejre mig? Du er så naiv. Slip så! De skulle bruge en kat til hvad, ja. Jeg svæver. Det vil du ikke vide. Lad os så finde den kender.